Ej, undskyld, jeg kommer lidt for sent. Der har simpelthen været sådan en bestyr, altså. Jeg kan simpelthen ikke have tiltro til nogen længere, hverken regeringen eller... Ja, jeg har da jo ikke tiltro til det her demokrati længere, vi lever i. Alle er arbejdsløse, og min mand er lige blevet arbejdsløs. Jamen det går også helt galt inde i byerne. Alle render rundt og er arbejdsløse. Så jeg ved ikke engang, hvad de skal lave. Altså, hvad skal der ske for det? Nej, men min mand, han er jo landmand, og han er også lige blevet arbejdsløs. Det er simpelthen... Altså, krisen breder sig bare, og nu er vi også kommet ind til byen med jer. Men... Når det så er sagt, så... Har du hørt om svinekortet? Jeg hørte det godt her. Men det er simpelthen grotesk. Nu vil det jo have, at vi skal deles. Det vil have, at vi skal deles. Altså, om grisemængden, vores produktion af svin. Altså, det er jo egentlig meget godt, fordi så er det jo ikke, at en eller anden mand skal sådan købe lov til. Nej, men det kan da ikke være rigtigt, at vi skal dele. Det kan ikke være rigtigt, at vi skal dele vores svin. Ej, du skal tænke på, at vi bliver også nødt til at holde sammen her i den her krisetid. Ej. Nej. Når jeg... Men har du så hørt, hvad der skete i Stavnings lejlighed her forleden? Hvad er det for noget? Jo, de mødtes jo alle sammen, og så har de devalueret den danske krone. Hvad betyder det? Altså, de har nedskrevet den danske krones værdi, så den bliver mindre værd. Og det vil øge handel. Ej, det var da dejligt. Det vil jo styrke vores eksport. Det er jo super. Endelig en ordentlig beslutning fra regeringen. Var det dog dejligt.